God dag og rigtig hjertelig velkommen til Kejser Karma her. Jeg håber, jeres dag den er lige så fantastisk som min. Vi er tilbage i Valley the Old Farm. Vi er tilbage i England, og som altid i England, så skal det åbenbart regne. Så det er sådan set faktisk et af planlagt, vi skulle lave i dag. Det kan vi ikke komme til at lave i dag, fordi jeg har faktisk planlagt, at vi skulle ind og have klippet alt græsset herinde ved køerne og sådan nogle ting. Så, men vi kan ikke rigtig klippe græsset, når det regner. Og så en af de andre ting, jeg har været ved at tænke på, det var, at vi kunne eventuelt begynde at udnytte en lille smule. Vi havde alt det her puha til at ligge og rode. Fordi at vi har været, hvad har vi herinde i den her, inde ved køerne herinde, der har vi 52.479 liter tykflydende, og vi har 148.979 liter tynd puha. Og det kunne vi lige så godt udnytte, fordi nu har vi jo i teorien faktisk fået høstet stort set alle vores marker. Eller vi har høstet alle vores marker, og nu skal de jo sådan set bare i gang med at fertilizes. Og gør os klar til, at vi kan komme i gang til den næste sæson og alt muligt andet. Hov, nu kommer jeg til at trykke lidt for meget på forkerte knapper. Men der var lige en tusse i halsen. Men altså, mark nummer 62 og 91, dem er der jo græs på, så de er jo sådan set fertilized allerede en gang. Så har vi mark nummer 52 og nummer 53, 54 stykker hernede. Jeg ved altså ikke, hvorfor det synes om, at den er fertilized og sådan nogle ting, så er, fordi jeg har så ikke rigtig gjort noget ved den. Og det synes om, at den er helt ud, klar, pirat. 63 og 92, det trænger til at få sådan nogle ting. Der er noget af det, det tror, at det trænger altså stadigvæk til at blive plået en lille bit smule. For eksempel mark nummer 53 heroppe, det mangler. Og så alt det der, som der var ekstra mark, det er jo ligesom forsvundet. Så det vi skal nu, det var, jeg tænkte faktisk, vi skulle komme i gang med måske lige at få fertilized og slurried lidt på nogle af de der marker der. Fordi det er vi faktisk noget, vi stort set aldrig nogensinde gør, fordi vi altid har brugt kemiske midler, eller så har vi brugt digstate og sådan nogle ting. Så derfor så tænkte jeg, i dag der skal vi prøve noget nyt noget. Og det er så mega heldigt, at der lige er i øjeblikket 10% hvad er sådan noget, rabat på Joskin ting. Jeg tænker, vi må prøve os lidt frem her, ikke også? Ikke? Fordi det er ikke noget, vi sådan arbejder sønderlig meget med. Fordi vi har sådan en Joskin Modular 02 her til 32.000, og der kan så være 15.000 i dag. Så hvis vi lige... Hvis vi lige kigger herinde under Slurry Tanks, det er sådan den lidt mindre del af det, fordi ellers så begynder det bare at blive noget voldsomt stort noget. Der er selvfølgelig også de her Horace nogen, men dem tror jeg, vi kommer til at kigge en lille bitte smule mere på i forhold til vores Spaniens eventyr. Så jeg tror faktisk, vi vil investere os i sådan en her. 32.000, det tror jeg faktisk godt lige, vi kan overleve. 32 for den der. Yes, bare ok. Men nu vi alligevel er det ved det, så kunne vi også lige kigge på slurry spreaderen. Fordi der var jo også den her tornado-ting her. Den kan tage 19.000 liter, og så har vi de andre herhen. Men så begynder de altså også at blive voldsomt store, ikke? Altså så... Der er 32.000 liter i den, og der er 19 i den, så det er ikke engang... Altså det er mere end... Eller ikke helt mere, men... Jeg tror altså, vi tager sådan en der også. Og så kan det godt være, at vi kommer til at skal køre en hel masse og flytte rundt på alt muligt andet ting. Men en af de andre ting, jeg så også har tænkt på, at vi så skulle prøve til. Samtidig med nu, vi var i gang med at teste de her billede, eller de her slurry og manure spreaders ting her. Og det fede ved den, det er jo, at den her, den kan også godt tage digstate. Og vi kommer til at få lavet også en del digstate her fremadrettet. Men en af de ting, som vi også gerne vil prøve at bruge, det var sådan set faktisk den her. Fordi den kan ligesom hjælpe os en lille bit smule med at få tømt, eller få fyldt manure op i. Vi kunne selvfølgelig godt have taget nogle af de andre, men jeg tænker, vi tager den her, fordi den er sådan relativt smart, og vi tager bare design roll safer på. Ja, det tænker jeg, det er fint. Det må vi hellere. Vi må hellere have en safety frem for alt. Nå, så fik vi lige købt os lidt flere ting, så har vi købt for 84.500 euros. Eller penge. Så ved vi jo ligesom, hvordan det ligesom binder sig an. Jeg tænker, de er må næsten være under trailers og nogen her. Og en ting til, vi skal kigge på, nu vi er i gang med det her, med at der er tilbud på ting og sager, det er jo, at vi skal have fat på sådan en her. Jeg tænker faktisk, vi skal have fat på sådan en her. Fordi der kan være 50 kyllinger i. Jeg tænker, vi tager sådan en her allerede nu her. Og det ser design color og alt muligt andet. Back designs, number plates, det tror jeg ikke, vi har behov for, fordi jeg er lidt i tvivl af, om den nummerplade, vi ligesom får, om den sådan også er gangbar. Så nu har vi i hvert fald grobund for at komme i gang med at lave noget forskelligt.
Så vi skal bruge ikke den der, heller ikke den, heller ikke den, heller ikke den. Okay, er de så under tools, eller hvad? Det er de nok. Der var i hvert fald vores tornado. Resetter den lige, fordi så skal vi ikke køre så langt. Jeg ved godt, det er en lille smule snyd, men så skal vi altså ikke køre så langt, fordi så popper de op lige her nede i bundegården her. Og resetter den der, ok. Og så skal vi lige finde den sidste røde dims, vi har købt. Den må også være herinde et eller andet sted. Ikke lige umiddelbart er den så her. Den var der. Hold op, det var et spøjst sted, den gemte sig. Sådan der. Exit. Ok. Back. Sådan. Så skal vi bare lige have fundet nogle traktorer. Så her, der holder alt vores nye grej. 3-4 nye dimser. Den her, den tænker vi lige, den starter vi lige med at fange. Det er noget med, at vi godt kan være inde i den. Vi skal lige tænde motoren først, og så kan vi køre den. Og den kan også dreje. Den kan ikke køre stærkt, men den kan dog trods alt køre. Og det er ligesom meget, fordi når vi går i gang med noget lige om lidt, så har den lidt svært ved at... Bobcatten derop, den kommer i gang med at skal arbejde, så har den det ikke så godt. Og jeg tænker også, det er en god dag at køre manure og slurry ud på markerne, fordi at det regner. Det kan godt være, at det her det er lidt for meget op ad bakke, til at den synes, at det her det er okay. Kom, du skal herop. Du skal herop. Ja, jeg ved godt, den hedder Lizard Slow Convoy, men... okay, maksastigheden på den er jo sådan set også kun 5 km i timen, så det er nok okay. Det er nok okay. Så hvis vi lige vender den omkring her. Sådan, og gerne uden at ramme alt det der over ned. Sådan, så bakker vi lige. Den er forholdsvis nem at køre med, vil jeg godt lige sige. Det er fordi, lige når vi fylder noget puha i spanden på den der Bobcat, der, så har den en tendens til at tilte forover. Så jeg tror, det er meget smart, at vi lige får det her åbnet op. Det den så også kan, det er jo selvfølgelig, at vi lige skal have den, foldet ud. Jeg tænker, at den bor rigtig fint lige her. Gør den ikke? Holder den så? Ja, der holder den stadigvæk mega meget vej. Hvis vi nu kører den lidt mere herover til siden. Sådan der, så tror jeg, at vi skal have den foldet ud. Unfold. Vi kan køre den frem og tilbage. Ja, vi kan køre den lidt op. Jeg tror også er meget fornuftigt. Og så har vi de her ben her. Der må vi hellere lige få kørt ud. Og vi må hellere få den kørt lidt ned. Og sådan der. Sådan hvis sådan nogenlunde stabil. B, så kører den. Super. Sådan. Så skulle den gerne være klar. Så skal vi sådan set bare komme med vores manurefidus, og så kan vi køre den her ind under. Og så er den bare klar til at samle det her op. Og så kan vi lige flytte Bobcat især, fordi den holder en lille bit smule i vejen. Men det er fordi, så kan vi også tage alt det, der er her indvendigt her, så kan vi tage det ud. Og en af de andre ting, vi også kan komme til at gøre med den senere hen, det er jo, at vi så faktisk kan flytte det her bælte her, så kan vi flytte over på den anden side herover. Så skal vi køre hele vejen under hus, så kan vi bare nøjes med at køre herover, så kan vi give æbletræerne noget at drikke bagefter. Nu har vi i hvert fald fået sat det op. Nu skal vi bare lige have fundet en traktor. Og jeg tror nok, at jeg har parkeret John hernede. Et eller andet sted hernede. John. Fordi han var jo sådan set gjort klar til, at vi skulle i gang med at klippe græs og alt muligt andet. Men han holder nemlig herovre med alt græsklippegrej. Men vi kan ikke rigtig klippe græs lige nu, fordi der er nogen, der har valgt, at det skulle regne. Det er altså ikke noget, jeg har styret. Så tætter vi lige for dig. Og... vi skal lige fat på den bagerste her, og så siger vi lige, ikke X, men Q. Ikke vælte. Ja, det kan man ikke. Hold op. Tak. Er der nogen grund til, den vælter? Hvis der er nogen, der bliver sur over at køre ind i hønsene, så er det altså ikke med vilje. Men der er simpelthen så mange af dem nu her, så det er nærmest umuligt at undgå at ramme en høne.
lige i øjeblikket. Sådan. Så skal vi over have fat på vores manure. Nye manurevogn herovre. Se om ikke vi kan få slasket noget af alt det ud, og så har vi også vores slurry, så hvis at der ikke er manure nok, så har vi i hvert fald også muligheden for at køre det andet ud. Og nu er det jo rigtig fint, at nu kan vi endelig udnytte en lille bit smule, at vi rent faktisk også har kør på vores bondegård, fordi vi har faktisk ikke rigtig udnyttet det ud over vores mælkeproduktion, men jeg tænker, hvis vi så kan vi jo køre den herinde nu, gerne uden at vælte det hele, det bliver rigtig fint. Se, sådan der. Start. Sådan. Så kommer der puha deroppe i, så skal vi bare lige have fat i Bob her. Sådan. Det er simpelthen en god møgdag, det her. Nu hjælper vi den lige lidt her. Wow. Det er det her, jeg mener med, at den har en tendens til lige at vælte. Eller tilt lidt. Vi vil sikkert bare smide det her, så fanger den det helt selv. Sådan. Så bliver det kørt deroppe i. Der var der, er det ikke det? Jeg synes, det er tæskespart. Men der er lige lidt arbejde endnu. Så vi skal lige grave lidt mere i det her. Vi skal lige have gravet lidt mere i det her. Smadder her. Sådan. Det er altid noget, vi ikke rigtig kan lugte. Det er altid noget, det ikke er 4D, vi sidder og spiller i her. Sådan, så vi også får... For duften af adder herind. Det vil da være mega træls. Sådan, smider vi bare det af her. Sådan, du går bare i gang. Du går bare til den. Den er ved at være fyldt rimelig godt op nu. Og den stopper jo selv, når vognen den er helt fyldt op. Sådan, 90.000 liter adder. Så er det jo bare at køre ned til marken, og så skal vi i gang med at have spredt det her ud over det hele dernede. Og det satser jeg på, at man godt kan gøre i regn. Gøre i regnvejr, hvis man ikke kører ind i sit forhus. Det er også en ting, man lige skal huske at teste, eller man lige skal huske at lade være med. Vi kunne selvfølgelig også smide noget af det ud nede på, men jeg tænker faktisk, at det er bedst af at blive kørt ud på sådan en mark her. Så vender vi lige den her omkring, og nu kan jeg jo ikke huske, hvor mange... Nu fik vi ikke læst, hvor mange meter den kan sprede ud, sådan en her. Det kan vi lige. Ja, det kan vi da lige teste. Det finder vi da lige ud af. Manure spreaders. Joskin. Den har en spredvidde på 15 meter. Super. Hvor meget er det så eventuelt? Det finder vi nok ud af lige om lidt. Og jeg har heller ikke nogen... Altså, jeg skal være helt ærlig. Det er faktisk lidt vildt. Jeg har spillet næsten 11.000... timers 11.000 timers farming simulator, men det er yderst sjældent, at jeg faktisk har brugt det her, skal smide manure ud på marken. Sådan, så kommer der mudder eller smadder ud på marken. Puha. Og jeg tænker, det er fint, at vi gør det her i regnvejr og sådan nogle ting, altså. Fordi så lugter det ikke så meget, så bliver naboerne ikke sure og alt sådan noget. Fordi så forsvinder det med det samme, hvor mudderet bliver hældt ud over det hele. Eller manuren bliver hældt ud over det hele. Der er træ at dreje med, når man har det på. Wow, der bliver nogle ordentlige herresving. Det kan godt være, at vi skulle have fundet vores vægt lige. Så vi lige havde haft bare lige en lille smule mere styr på vores traktorting her. Og alle de træer, der står inde på marken, dem skal vi selvfølgelig også have fjernet her i løbet af vinterperioden. Og det satser jeg selvfølgelig naturligvis meget på, at vi får fikset os.
De er jo sådan lidt nogle halvskæve træer, så derfor så skal vi have fat på så skal vi have fat på vores Yxelon, for at den ligesom kan klare det også. Nu får den jo så både manure og der er trap straw på også i forvejen. Så det vil sige, at alt hvad der altså der det er jo derfor der allerede er noget fertilizer-agtigt på vores mark. Fordi det skal sådan set bare mulastreres ned i jorden, og så når vi kommer og sår på det, så skulle den gerne være allerede der være 3% spray eller fertilized op, ikke? Så vi jo så behøves vi faktisk ikke rigtig at gøre mere på den her mark i år. Eller før vi sådan ligesom skal høste på det, og så skal vi bare finde ud af, hvad det er, vi skal have plantet på, hvad det er, vi skal have sået her på marken, sådan fremadrettet. Sådan der, det her, det ser ud som om, det er sådan forholdsvis nemt, det går eller ret godt, det her. Det kunne godt være, at vi lige skulle se, om vi ikke kunne finde vægten til den, sådan så der er lige lidt mere ude i forenden på traktoren her, fordi den er lidt træ, når den kører, hvis jeg skal være helt ærlig. Sådan der. Og så herover, ja. Der kommer også lige lidt ud på græsset. Det når skal tænke sig om, hvor man træder hen her fremadrettet lige ind til i hvert fald en 2-3 regnskyld, så tror jeg det er væk igen. Og hvis det er sådan at vi ikke har manure nok, fordi nu kan jeg se nu er den næsten tom. Hvis der ikke er manure nok, det var kan vi nå en hel omgang, det tror jeg godt lige vi kan. Og lidt ekstra. Også fra at vi kører spray oven i det samme igen, ikke? Så det er jo ikke så hensigtsmæssigt. Sådan. Vi kunne i hvert fald godt nå en hel omgang. Sådan, så kører vi lige herover af også. Det er lidt sværere at se, når der også er chop straw på markerne, faktisk. Hvor det er, at man har været henne af, og hvor det er, at man ikke har været henne af endnu. Og så også fordi, det regner samtidig. Men hvordan ser det ud? Har jeg lavet, er det helt af pommeren til det, jeg har fået lavet? Ah, det ser da sådan set rimelig fornuftigt og okay ud. Jeg tror jeg faktisk, skal man så ikke folde den sammen igen? Det tror jeg faktisk, man skal. Og så kan man køre herover og sådan, upti. Så kan vi bare køre tilbage igen, og så får vi den fyldt op en gang til med puha. Og så kører vi en tur mere. Det ser. Så det, ja. Så kan det godt være, at det regner vejr og alt muligt andet, og det er sådan nogle ting især. Men derfor så kan vi godt lave nogle ting alligevel jo. Der er ikke nogen, der siger, at bare fordi det er regnvejr, at det så er en indendørs dag. Kan den ramme der? Det kunne den godt. Vi slukker lige motoren. Der er ikke nogen grund til, at du står og brænder benzin eller diesel af. Sådan, afsted med dig. Og det ser lidt fjollet ud, men det kan godt lade sig gøre. Jeg er lidt spændt på, hvor langt over den kan komme, den der, fordi vi har jo faktisk også en del til at ligge herovre ved siden af. Jeg går, at vi lige skulle flytte lidt på det også. Så kan vi også få ryddet lidt op herude, fordi det ser jo lidt rodet ud med alt det her puha, der ligger her og roder. Og jeg er lidt i tvivl om, hvor langt den tilbage, den der røde en, der den ligesom går. Sidste gang vi brugte den, det var da vi legte med sugar canes på vores Platinum Edition spil. Og den der. Lige en væg. Sådan der. Ja.
den er fyldt op igen. Fint. Lige drop det her af her, så er vi klar til at køre en tur mere. Kører vi op til marken igen. Kunne selvfølgelig også have kørt det over ad til marken, sådan undervejs og sådan nogle ting sær, men det ved jeg ikke, om det er særlig hensigtsmæssigt. Sådan der. Op til. Så kan vi godt slukke for Bob igen. Vi kan også godt slukke for Slowey. Og så tager vi John her. Sådan. Lige around det her. Sådan. Så skal vi bare over her og putte noget mere ud. Herover. Jeg tænker, det skal nok gå hen og blive rigtig godt. Det kan godt være, at det først bliver næste afsnit, vi lige får testet vores slurrymaskine ud, fordi jeg tænker, at nu skal vi lige have sprayet alt det her, det her gylde ude på den her mark her. Eller ikke det her gylde, alt det her, alt det her manure ude på den her mark. Og når vi så har fået det, så tænker jeg faktisk lige, vi skal kigge til de der høns der. Nu skal jeg lige have sådan, så jeg kan se, hvor delsbanken der bliver henad. Fordi det er lidt, jeg vil faktisk sige, det er faktisk lidt svært at se, når der også er chop straw ovenpå. Chop straw er jo et mod, du også kan, I også kan finde inde på ModHub. Og den gør jo, at når man for eksempel nu her på den her mark, der har vi jo så haft kanoler på. Når man så høster på det, så alle stænglerne, alle de der ting og sager, som der ligesom ikke rigtig bliver brugt til noget, de bliver jo så sprøjt tilbage ud på marken. Og så når man så kommer og kultiverer på tingene og sådan nogle ting, så indgår de som en naturlig fertilizer-del på selve marken. Og det synes jeg jo sådan set, det virker meget fornuftigt, fordi det er jo alle de der små stube og trådes eller stængler, som man ikke rigtig kan bruge til noget. Altså hvorfor skulle de ikke også have lov til at indgå i systemet igen, og så har man ligesom, ligesom også dem som en del af ens mark til næste års sæson, eller hvad man nu skal sige, som fertilizer level. Det er jo alligevel, altså det er jo næringsstof, der er bundet i de der stængler der, så de kan lige så godt gå tilbage til naturen, i stedet for at de ikke går tilbage til naturen. Og jeg tror nok, altså nu er det ved at være rigtig mange år siden, at man måtte brænde sine marker af. Jeg tror måske faktisk nok lidt, at det var dem, man brændte af, uden at vide det helt præcist. Nu er vi altså også tilbage i midten af 80'erne, eller sådan et eller andet i den stil, hvor man snakket om markafbrændinger og sådan nogle ting af sager. Men det må man ikke længere. Der er noget med miljø og noget med dyr, der blev slået ihjel og hvad ved jeg. Alle mulige andre sjove ting af sager. Så. Ja. Så er det bare mig, der lige skulle have lidt hang-on, hvordan man kørte med sådan en her. Fordi som sagt, så er det ikke noget, vi bruger ret tit. Jeg tænker alligevel også, at nu får I lige lov til at være her bagved, men jeg tænker alligevel også, at det ville være et rimelig nederen sted at stå. Og sådan lige umiddelbart. Hvordan kan vi lave så stort et sving, så vi kan slippe for at skal køre ned i den her tange her igen? Forhåbentlig. Så vi bare kan køre mere eller mindre lige ud næste gang. Så. Det er så som om jeg har lavet sådan en lang stribe hernede af, der ikke har fået noget. Der må vi heller lige køre ned. Og der og herover også. Jeg har lavet lidt for mange helligdage. Nu er der ikke så meget tilbage. Jeg tror også, der er noget, der får to gange. Desværre.
Men det går da sådan set faktisk rimelig godt, det her. Det, der er rimelig styr på det her med at få sprayet fertilizer ud på sådan en mark her. Eller ikke fertilizer, men manure ud på sådan en mark her. Det er den falske vej. Det er på vej det falske sted hen. Og kondoler til Morten og hans familie. Eller kondolence til Morten og hans familie. Godt, vi skal over hente noget mere, og så tænker jeg faktisk, altså det her, det er jo super, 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 super simpelt. Og vi har fået reddet vores køer og alt sådan nogle ting, og så er det jo bare super duper. Knap så meget ind under. Vores beacons går på. Sådan der. Og så skal vi lige ud igen. Og ind igennem hækken, og ind i dig, og tænde for den. Og tænde for bæltet, og ud igen, og så kan den ellers bare gå i gang med at putte det der af. Nu skal vi lige huske at tænde for dig igen, eller så kommer vi ikke rigtig nogen steder. Jeg tænker, vi tager lige noget af det her over i kanten herover igen. Fordi jeg er som sagt stadigvæk en lille smule i tvivl af, hvor langt over den kommer. Og det vil være træls, hvis den ikke tager det hele med. Jeg er lidt tvivl om, hvor bred den er, den der, eller hvor stor en hitbox den har, den der, det der conveyorbelt der. Og bare roligt, jeg har fået fyldt op nede ved mine æbletræer, de skal sådan set bare have noget vand. Det er ikke rigtigt, der, det har jeg ikke fået gjort endnu, det skal de lige have. Det skal de lige have, så kommer de til at tjene lige lidt mere. Sådan, og de skal jo have cirka 1000. Og der er 6 af dem, så vi skal bruge cirka 6.000 liter. Men det tænker jeg, det skal vores køer nok nå at få produceret igen, fordi vi har de der 100, jeg kan faktisk ikke huske, hvor mange. Jeg har nogle beregninger på, hvor meget de laver i løbet af, hvad hedder det, af en dag. Så man ved, hvor mange køer man skal have for at kan få 6.000 liter manure, hvis det skulle have nogen interesse. Men jeg skal lige finde det regnark igen, og det er lidt langt væk. Men så er vi også over i, at det sådan, bliver lidt, måske lidt for matematisk og lidt for lidt spil og sådan nogle ting. Så man, ikke, man kan gøre, man kan nørde farming simulator enormt meget, hvis man har lyst til det. Og det tænker jeg måske alligevel også, der sådan lige over kanten. Så er vi fyldt op igen, eller hvad? Åbenbart. Yes, yes. Endnu en omgang. Brudt, vi har klar i. Altså, nu må det også godt snart holde op med at regne. Hvis vi nu lige sætter lige lidt mere tempo på, Kajsum, så kunne det også være, at det hjælp lidt på det. Men det er det så liste nummer 3 af 19.000 liter. Så kan I selv regne ud, hvor mange liter det er, vi har kørt ud på marken indtil videre. Og det ved, har jeg absolut overhovedet ikke nogen anelse om, det er meget eller om det er lidt. Og så skal vi lige have, så vi kan se, hvor vi er kommet til. Hvor vi er kommet til. Hertil. Hertil ser det ud som om, at vi godt kunne starte ud. Sådan, så kører vi ellers bare. Jeg tror faktisk lidt nu, at vi bare kan komme til at køre mere eller mindre frem og tilbage henover langs med marken her. Eller sådan noget af den stil. Og ja, man kunne måske eventuelt på en mark med, der var lidt mere firkantet, kunne man sandsynligvis godt køre lidt mere med GPS-mod,
slået til. Men marken her, den er absolut ikke firkantet. Jeg kan godt lige skynde mig på vej. Sådan her. Jeg tror det her, det er den sidste stribe. Og så noget i den stil. Lidt i tvivl om det, men jeg tror det faktisk. Sådan, lad os lige tage et kig på kortet. Der er to pletter tilbage. Dem ved jeg dels bare til, om jeg kan finde. Og det er det måske lige her. Så var det der. Og jeg får lige en af dem. Og den anden er lige der. Så man kan undgå at køre ind i træet. Sådan. Det var knap fire læs, vi kom af med her på den her mark her. Så det var ikke, fordi det var sådan overdrevet at ringe. Det kunne godt have været meget, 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 meget værre. Vi kan lige køre op måske lige og hælde lidt på græspletten, eller op på marken og op med græs på os. Fordi så har den også fået sig en lille smule, og så er alle glade og sådan nogle ting. Så og kører jeg så den rigtige vej nu? Det gør jeg vist. Og fordi græsmarken er lige her. Så den kan lige få lidt af det her også. Så har den også fået lidt mere. Jeg får også lige så meget for lige at teste ad, om det overhovedet virker. Sådan en mark her. Og det burde det jo ligesom gøre. Jeg tænker bare, det er endnu sværere at se her, end det er på nogle af de andre marker. Og
den der. Kan man overhovedet se det? Det kan man faktisk godt. Kan man egentlig se det på jorden? Det er vi helt glemt at kigge efter. Altså, man kan godt se, der er et eller andet. Hvad med herovre? Kan man se, der er noget herovre? Men anyways, det var i hvert fald, det var i hvert fald lige det her med, hvad hedder det? Ikke nogen motorsav. Så nu har jeg både strå og manure på de her marker her. Så det tænker jeg faktisk, det var rigtig fint. Den sidste ting, vi lige skal teste her i dag, og så tænker jeg... Jeg tænker, jeg får manuret nogen. Jeg tænker, jeg putter lige lidt mere manure på den her mark her. Men så skal vi have testet vores nye slurry-maskine. Det tænker jeg, det kan vi gøre næste gang. Vi har masser, eller i næste afsnit. Vi har masser af marker, og vi ligesom kan tage fat på og gå i gang med. Men nu skal vi lige af med den der. Og så skal vi herover. Nu kan lige holde her. Og så hopper vi lige herover. Der har vi vores vandvogn. Men vi har jo herinde, der har vi alle vores kyllinger. Vi har 334 høns. Og jeg tænker alligevel, vi startede ud med at have 100 eller sådan noget den stil. Så de har alligevel fået, der er alligevel kommet en hel del her. Eller så kan det godt være, at vi havde 200. Det kan jeg dele, det kan jeg ikke lige huske. Men det er også lige meget. Men det kan ikke betale sig, i hvert fald ikke at have en vogn. Ej, køber vi ind i vores sprit nye kyllingevogn. Det duer ikke. Og spørgsmålet er så... og så kørte vi også ind i vores spritnye slurry. En derovre. Ja. Det går hammer godt her på Carsten Kammers Bondegård. Kan vi indtage et open cover? Det kan vi godt. Så kan vi eventuelt lige se ad, når de kommer ind i. Og jeg tror faktisk, at vi kan køre... herhen. Og hvis vi så... så kan man lige være lige lidt... ikke? Og så kan man lige lower den lidt, sådan, så de rent faktisk også har en chance for at komme ind i. Så trykker vi R. Og så siger vi load. Der kan være 50. Så den der. Ja, confirm. Yes. Så er der 50 hønser. Ej, hvor ser det fint ud. Er I klar? I skal med ud og køre en tur. Og lå på igen. Det kan være, at vi lige skal hæve den lidt. Sådan så vi ikke kommer til at køre hele vejen herfra. Så er hele vejen ind til byen. Og så kommer vi til at køre og skralder den der af. Det tror jeg ikke. Og hvis jeg ikke husker meget galt, så håber jeg, at Delsbanks på stadigvæk den er der. Men jeg har sat sådan en kyllingesalgsted inde ved... hold op, se nu, det også holdt op med at regne. Det er super fantastisk. Super, super fantastisk. Wow. Sådan der, så kan vi også se noget. Det er jo sådan set også meget praktisk, når vi lige kommer kørende her. Man lige kan se lidt. Og så alligevel ikke, så er der en masse solgenskab, en hel masse solskin, der skinner ind igennem forruden her. Men anyways, mens vi er på vej deroppe, så kan jeg jo lige fyre af for min lille ramse, den der, som der er sikkert nogen af jer, der har hørt mega mange gange. Jeg håber selvfølgelig, at I har nyt det her afsnit her, hvor vi har testet nogle nye ting, altså noget med noget manure, og nu skal vi op og se, om ikke vi kan få lov til at sælge nogle af alle de her kyllinger, eller høns her, som det jo efterhånden er ved at være blevet til. Og hvis I rigtig godt kunne lide det, så kan I vise det super nemt med at smide videoen her, et like ved at trykke på tommelfingeren op. Jeg vil sætte enormt stor pris på det, fordi for først så ved jeg, at det er fordi, så kan I faktisk godt lide at se det, som jeg sidder der lavet. Derudover så har jeg også mulighed for at eventuelt rette i det. Hvis I har nogle kommentarer eller et eller andet til det, så er I rigtig hjertelig velkommen til at smide en kommentar lige her nede under videoen. Og hvis I er spritnye her til min kanal, så rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber, I har nyttet så meget, så I skulle trykke på den der lille røde knap, hvorpå der står abonner på. Derudover så vil jeg også sige, så synes jeg, at I skal prøve lige at kaste en blik hen over min kanal, fordi der er op til flere forskellige serier, som der måske kunne have en interesse. Der er både Farmers Dynasty, som jeg er lidt luren på, om jeg skal stoppe eller ikke skal stoppe. Der er 64 afsnit, så I går bare i gang. Jeg har startet op på en helt ny en her i går, hvor jeg tænker, det kunne godt gå hen og blive rigtig, rigtig, rigtig interessant. Jeg har startet op på Conan the Exiles. Jeg skal overleve ude i en ørken fuld af kæmpe edderkopper og store farlige tiger og... eller hvad det nu lige, krokodiller og kannibaler, der vil lede mig og alt muligt andet. Lidt anderledes end det, som vi plejer at spille her på kanalen. Og så har vi også fået fyret op for, så er der også Kingdoms Come, der er Farmers Manager 2018. Så der er masser ting, I kan kaste jer over, hvis I skulle have lyst til det.
nu tror jeg faktisk, vi er ved at være heroppe ved Kylling salgsstedet. Jeg tror nemlig, det var herinde i plikken placeret i sin tid. Det var lige der. Så skal vi bare lige finde ud af, nu må vi hellere lige komme ud, så vi lige kan finde ud af, så vi ser, jeg tror faktisk, vi allerede er inde i den. Er open animal. Og så vil vi gerne sælge dem. Vi vil sådan set gerne sælge. Hvad får vi for en? Vi får 37 for en. Confirm. Jamen det vil jeg da gerne. Hvis vi skulle købe en, så koster de 100, så jeg har nok kun købt. Jeg ved, hvor mange jeg købte til starten, men hvis vi ligesom lige skulle tage et billede af det. Vi har nok købt 200. Men det var de første 1800, vi fik hjem igen. Bare på vores høns. Men hvis at vi ikke kører med vognen her, så koster de, så får man altså, så skal man betale, jeg tror det noget med 20 i fragt. Så får vi kun 17 euros, eller 17 penge per styk. Det er jo ikke, fordi det er vanvittigt mange penge. Så derfor så tænkte jeg, så det var meget fint med sådan en her. Ja, vi kan jo lige lynhurtigt køre ned og så hente yderligere 50 høns. Wow, hvad sker der nu? Sådan der. Vi kan lige køre ned og hente yderligere 50 høns, og så få dem solgt også. Altså, det er ikke nogen, altså det er ikke en eller anden forretning, vi bliver sindssyge rige af, men den passer jo i teorien også sådan mere eller mindre af sig selv. Vi kunne også vælge at sige, at vi ville have, at de skulle lave æg i stedet for, og så kunne jeg bare samle alle æggene op, men jeg tror også, at vi får endnu mindre for vores æg, end vi får for vores, kyllinger, hvis jeg skal være helt ærlig. Men det var det første sæt kyllinger. 50 kyllinger fik vi solgt, og vi har fået prøvet med noget med manure ude på marken, og vi skal have testet noget slurry her på et eller andet tidspunkt. Det tænker jeg, og så har vi vores marker, hvor vi lige skal have fjernet alle de der overskudstræer, der kom på, fordi at de havde resettet kortet. Vi har nogle flere træer, vi skal have fældet, vi har nogle marker, vi skal have gjort klar. Vi skal have fundet ud af, hvor vi eventuelt skal have investeret os i nogle flere marker. Vi har sikkert også nogle placeables, som vi skal kigge på et eller andet sted hen, efter at jeg har været nødt til at reset selve Farming Simulator, og så alle mine mods, var jo teorien så også lige nødt til lige at kigge på og finde ud af, hvad der var for nogle af dem, der vi skulle beholde, hvorfor nogle det var, der eventuelt trickset mit spil, eller hvad det var, der gik galt. Så, men vi skal op lige og hente 50 kyllinger mere, og så skal vi have dem solgt. Og så tænker jeg faktisk også, at det var nogenlunde det, som at vi skal have kigget på i dag. Så indtil næste gang, kan I passe rigtig, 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 rigtig godt på jer selv. Pas på hinanden. Mit navn, det er Carsten Karma. Vi ses til meget mere Farming Simulator.